Vores værksted det går ud på, at man laver mad til skolen, både morgenmad og frokost. Hvad er det fede ved at gå her? Det fede det er helt sikkert, at man får et godt venskab herude og et godt sammenhold, og vi har det virkelig sjovt. Hvorfor valgte du det? Fordi at jeg venter på at komme ud på en uddannelse, så derfor valgte jeg at gå her i stedet for. Jeg blev smidt ud af 10. klasse, og så er jeg gået 3 uger. Er du glad for at gå her? Ja, må nok selv sige. Ja, det er jeg. Har du fremtidsplaner inden for faget? Nej, ikke rigtigt, men jeg kan godt lide at lave mad. Det er hyggeligt. Ja, altså, pigerne kan godt lide, at en mand kan lave mad. Jeg synes, sammenholdet er virkelig godt. Man får nogle virkelig gode venner. Det er skønt. Jeg regner med at få mange venner og bare godt sammenhold. Lever du op til dine forventninger? Ja, meget. Det var bedre, end jeg troede, det ville være. Kan det anbefales? Ja, det kan virkelig anbefales. Ja, det kan det. Det er meget bedre end almindelig skole og 10. og alt det der.